Nej. Så jeg vil ikke sige noget her. Du skal ikke have nogen hjemme. Så ringer han bare til sin far. Jeg kan ikke følge med. Ej, jeg synes, jeg ved ikke, hvad der sker. Virkelig, det er en værktøjskat. Okay, skal du have lidt hjælp? Nej, hvor er der søm. Det er i kassen. Den der. Sådan der, ven. Jeg synes, du lærer skal ikke klap. Nej. Det er godt, det her. Far vil være stolt. Han er musikalsk også. Ja. Sådan der. Det er sgu da godt, det. Det er godt. Super. Så lad os lige se, om den er kommet i vatter. Lægger på bordet. Jeg vil godt sige, bare boblen inden for stregen, sådan en godkendt. Så er det widescreen. Hvad siger du, Morten? Det er sgu da i orden. Jeg tror, vi har en split decision. Altså, jeg vil sige, ude på byggepladsen, så vil den der kraftedeme ikke gå. Vi siger, den er bestået.